Så har vi fået fat i Helle Bertram og David Arnholm. Det er jo dagen i dag, hvor jeres bog om Micke skal udgives. Velkommen til. Tusind tak. Tak. Er det ikke spændende at stå her og så også se salget til pensionisterne og se, hvordan folk reagerer? Jo, det er. Altså, vi har jo virkelig glædet os til, at den her bog blev færdig og skulle udkomme, og vi har virkelig gjort os umage, og så er det jo spændende at se, hvordan tager folk imod den. Vil I fortælle lidt om, hvordan det er blevet til, at I i det hele taget er gået i gang med at skrive den bog om Micke? Jamen, det kom så af, at David og jeg, vi er jo gift med hinanden. Så vi var på tur til Sønderjylland, hvor vi sad en aften og var ved at være færdige med en anden bog, vi har lavet sammen. Og så siger David til mig, hvad skal vi så skrive om næste gang? Og det havde jeg slet ikke nogen mening om, fordi vi var jo ikke helt færdige, og jeg var fyldt op af den. Og så siger David, hvad med en bog om Micke Pless? Og så siger jeg, det var en god idé. Men skal vi ikke sove på det? Og så i morgen, når vi kører hjem fra Sønderjylland, så kan vi se, om vi stadigvæk synes, det er en god idé. Og så sidder vi så i bilen og snakker om på vej hjem, at det kunne vi godt. Og så kører vi ind til siden, og så ringer vi til Micke og spørger ham. Og han siger med det samme, han er faktisk i gang med prøverne til en sommerrevy. Og så siger han med det samme, ved I hvad? Jeg ved ikke, hvem der vil købe den bog, men jeg har faktisk rigtig meget at fortælle. Blandt andet er jeg vokset op med en alkoholiseret far, og den historie har jeg ikke fortalt før. Og så kunne vi godt høre, at det her kunne godt blive en god bog, og derfor så valgte vi at gå i gang med den. Ja, vi kunne dårligt få et ord indført, da først han begyndte at tale i telefonen, sådan som det nu er med Micke, ikke? Fordi han havde virkelig meget at fortælle. Og det er det, der har været skønt ved at skrive den her bog, at der er faktisk en god historie. Altså den der dreng, der vokser op og med egne ord er dum i skolen og sidder og kigger ud af vinduet og ikke kan finde ud af ret meget, som så i dag er direktør for landets næststørste revy. Der er virkelig meget, meget spændende at fortælle. Han har en rigtig spændende historie. Nu har jeg smugkigget, jeg har læst bogen og er meget begejstret for den, og han er jo død ærlig. Det er han, og så har vi jo også lavet den på den måde, at Micke har fortalt sin historie over cirka halvdelen af bogen, og den anden halvdel er små portrætter af mennesker, som har kendt Micke gennem årene. Og der har vi blandt andet Kjeld og Hilda med, vi har Birthe Kjær med, vi har Mickes mor med, Rasmus Krogsgaard og alle mulige andre, der har arbejdet sammen med Micke gennem mange år. Og det giver jo nogle forskellige facetter på hans historie, og også på deres historie selvfølgelig, og det har været spændende at få lov at møde dem. Ja, der er mange vinkler på en stor personlighed, og det er rigtigt, som du siger, David, det er svært at stoppe Micke, når han først er kommet i gang. Men samarbejdet, det har vel fungeret perfekt? Ja, det synes jeg. Vi har gjort det, at jeg har interviewet Micke rigtig mange gange. Og så er det Helle, der har været rundt og interviewet alle de sjove og spændende personer, jeg sidder med Micke. Nej, og han har jo bare været rigtig god til at fortælle også om de svære ting, om skilsmisser og historien om Sander, deres barn, der døde, og alt det her. Og det har han fortalt om fuldstændig åbent. Jeg har ikke oplevet, at der er noget, jeg har spurgt om, hvor han siger, det skal vi ikke komme ind på, eller det har jeg ikke lyst til. Altså, han fortæller. Og det er jo helt fantastisk, når man skal skrive sådan en bog, at man har en person, der bare fortæller, og ikke er bange for at ikke putte med noget. Ja, men Micke er jo en meget åben person i det hele taget, og jeg ved jo også, at han fortæller om overtagelsen af revyen her. Og det er altså noget forløber jo heller ikke uden lidt skrammer, hist og pist. Og det fortæller han også åbent og ærligt om. Har I snakket med dem, der nu bliver nævnt? Siden bogen udkom? Nej, altså undervejs, der er nogen, der bliver citeret for nogle udtalelser. Ja, det har vi. Men jeg får også lyst til at nævne Lone, fordi Lone har jo også sit eget lille portræt. Og det var faktisk rigtig dejligt at få hendes historie. Jeg var hjemme hos Lone og Micke en formiddag, og vi sad og snakkede i mange timer. Og der får man faktisk hele Lones historie frem til der, hvor hun så er blevet en del af revyen sammen med Micke. Og hun har faktisk også en meget spændende fortælling. Ja, men det er klart, at dem, der er citeret i bogen, de har fået lov til at kigge deres citater igennem, så vi er sikre på, at det, vi skriver, jo nu også er det, de mente. Dejligt. Det bliver godt for publikum her at læse den. Hvordan har pressen reageret? Altså hernede er det selvfølgelig interesseret. Hvordan rundt om i landet? Den er kun lige udkommet, så det er ikke fordi, der har været så meget endnu, men vi har selvfølgelig rakt ud til en række forskellige medier. Der er også nogen, der har vist interesse for den og bedt om at få den tilsendt, men vi er stadig til gode at se, hvad de så skriver om det. Der vil jeg godt lige korrigere lidt, fordi jeg har jo talt med her til morgen, som gerne vil bringe den. Den har også været en omtale i Familiejournalen, og vi ved også, at de blade, der udkommer omkring Ballerup, Skovlunde, Herlev, hvor Micke kommer fra, de er meget interesserede, og en af dem skal mødes med Micke i aften. Så der er flere, der gerne vil skrive om den. Jamen, det kunne man næsten kun forestille sig.